Hvad så? Alle sammen velkommen til den her video på Conrads kanal. I dag så skal vi gøre gemmeleg mod vores venner på vores klasse. Så vi har et telt, så det er lige meget. Vi har et telt. Så ja, vi skal til at finde et kopper. Ja. Jeg ved ikke om vi skal... Skal vi ned deroppe først? Jeg tror vi skal op på bjergene deroppe. Ja. Så vi starter med at gå herover. Ja. Lad os se. Op. Ja. Der er vi hårdt op. Prøv lige at vise kameraet rundt og så vise landskabet. Skal vi op her? Kom her. Ja. Lige nu går vi op. Der er noget vi mangler at sige. Husk at like og subscribe. Meget vigtigt. Ja, meget vigtigt. Hvis vi rammer... Og det er fedt, fordi jeg har ramt 10 subscribers på min kanal. Og Frederik, du... Skal vi sige, at hvis vi rammer 20 subscribers på en uge, når den er lagt ud, så kommer til at ske noget meget så specielt. kommer der nok en eller anden kæmpe gemmeleg. Et eller andet mega stort. Ja. Fordi at 20 subscribers for os, det er meget. Men ikke så meget for nogen andre. Så lad os se, om vi kan finde dem. Ja. Det bliver hyggeligt. Yes. Og vi er ude i Rummel Bakker, tror jeg det hedder. Ja. Ikke så langt væk fra Randers, faktisk. Så hvis I også vil møde det her sted, så tag til Randers, så nogle minutter. Der er Randers og lave Rummel Bakker. Ja, bare undersøg det på nettet, og så kan I finde det. Ja. Og se, der er også det her shelter. Det skal vi lige til at se, om der er nogen her. Er der nogen? Nej. Jo, Amandine og hendes lille søster. Hej. Ja. Første 2 er fundet. ud af 5. Okay. Okay, nu. Der var også... Nej, det er der ikke. Der er ikke nogen øv. Ja, Så lad os gå den her vej. Ja. Der er nogle kæmpe bakker herude. Ja. Altså, jeg kender lige mit sted herude. Okay, kom med mig. Ja. Og så skal vi lige vise udsigten herfra. Det er mega fint. Ja. Og der er Randers derude. Ja, der er Randers. Se det. Ja. Så se om der er nogen herude. Så bliver de spottet på videoen. Så kan vi kigge videoen efter. Ja. Se om der er nogen. Sig en lyd, hvis der er nogen her. Nå. Tror jeg ikke, at vi ved, hvor jeg er. Jeg tror, nogen de er nede i bunden, måske. Ja, skal vi gå ned her? Ja, vi går ned her. Hvordan skal vi holde det? Jeg tror bare, jeg holder ned. Ja. Okay. Det er meget sejt her. Ja. Jeg tror, det er bare, vi skulle gå ned. Men kan vi komme ned den her vej? Men jeg tror, jeg hører nogen. Okay, vi kan høre nogen lige nu. Jeg ved ikke, om I kan, men... Vi ved ikke, hvor de er. Nej. Det er faktisk rigtig godt gennemstå på lige filmen. Man sidder langt nede. Hvis man havde noget grønt tøj, så kunne man ikke blive set så godt. Eller... Der var nogen hernede, synes jeg. Er her nogen? Præcis. De må ikke gå så langt ned her. Nej. Jeg skal tilbage. Og vi har jo også, jeg har også tænkt at måske lave en hemmelighed. Hvis vi rammer 50 subscribers, så kan det være, at Michael og som han nu hedder, så går vi måske i Djurs Sommerland, og så laver vi en topspladsen dernede.
Og hvis vi rammer 100 subs, så sker der noget Så sker der vildt. noget sindssygt. Der sker noget sindssygt. Så hop ned på den subscribe-button nu. Ja. Og vi sender også 200 kroner ud til nummer 100 subscribers. Yes. 200 kroner. Det er noget, man godt kan blive glad af. 200. Ja. Hvad? Ja. Ja. Jeg har fået 2. Amadine og hans lille søster. Pas på det ikke på i det der måde. Ja. Så vil ikke finde dem. Lad os prøve at gå lidt længere henad. Hvem er de her? Jeg kan ikke finde dem. Nej, vi har kun fundet 2. Jeg fandt 2, Ja. og der er 5. Men de kunne også gemme sig Ja, skal derovre. vi gå derover? Jo. Okay, der er en vipsøger. Hvad var det? Vent, der er nogen. Jeg tror, der er nogen derude. Det er bare Amadine og hans lille søster. Nu. Skulle derover. Ja. Det er bare smart at gemme sig det med. Vi kan spille. Ja. Hvad så? Kom. Hvad? Det er jo godt det her. Ja. Det er faktisk et rigtig godt gemmested, hvis den ligger sådan noget her. Mm. Det tror jeg er vores næste gemmested. Ellers er det nede under bilen, kan Maria. Kom. Nå, det er det. Bare nu. Ja. Ja. Hvorfor stod du bare der? Fordi at nu havde jeg set mig, så ja. Du kan også bare lytte. Ja, men altså stadig så nok fundet meget. Vi har gået deroppe, har vi ikke? Jo, vi har været deroppe. Har I ikke fundet? Der er 3 lige endnu. Jeg skal ned her. Kan du med hen? Ja. Okay. Det er også et godt sted. Eller bag den der bakke. Jeg har ikke engang set nogen, der gemmer sig ved skiltet der. Er det tøjshammer? Jeg er sikker, vi laver en lang video i dag, fordi den er allerede gået 8 minutter. Ja. Så jeg tænker, vi laver en lang video, måske en times video. Ja. Det Og min telefon kan filme op til måske 24 timer over. Og det kan godt tage lang tid. Ja. Så tænker jeg, det er sådan en 2 gemmeleje mere. Ja. Se løv! Hvor har I lige? Bag shelteret, inde i shelteret, hele vejen heroppe. Ej, vi har ikke kigget på en helt stor bakke. Nej, what? Oh my god, bro. Jeg ikke, om man hjælper. Hvis vi går længere hen, så tror jeg... Ja, der. Der er mange. Der er rummer. Og det er også et godt sted at rumme bakker, fordi der er Ja. rummer, hvis man kan lide det. Sort. Black people. What? Skal vi gå op der? Ja. Ej, der er mange rummer. Ja. Det er hårdt at gå rundt. Ja. Se løv! Jeg tror, de er langt væk. Vent. Jeg har hørt noget derovre. Se løv! Vent. Er det dem? Hvad det laver Prøv jeg? lige igen! Det lyder som derovre. Men det lyder også lidt som derovre. Måske heroppe og så henad. Ja. Nej, der kigger vi jo. Ja. Det er ikke de bedste sko, jeg har taget på i dag til... Men jeg har ikke andre.
skal lede herover. Okay, vi går den her vej lige nu. Og Jeg tror, det var min. Hvad? Dernede et sted, tror jeg. Ja, de er deroppe. De er deroppe. Ja. Nu kommer et stort øjeblik, om jeg kan holde telefonen, mens jeg gør det her. Så læg den ned i din lomme lige. Der kommer nok lige til at gå 5 sekunder. Ja, hvor jeg lige ligger ned i lommen. Sådan. Dernede måske. Okay, jeg går den her vej. Wait, vent. Jeg prøver. Den her vej kan jeg godt komme ned fra. Okay, jeg går. Skruer op ad en bakke her. Jeg går ned af det her. Okay. 12 minutter. 12 minutter. Okay. 12 minutter og 8 sekunder. Hey. Det bliver hårdt. Skal vi gøre det til? Ja, det kan hvem tæller? Hvem var de første? Altså... skal ikke tælle? Oh my god. Så stopper vi til. Nå men, du skal max.